opskrift på min bedste SU-ret, det er olie på en pande, svits noget chili og hvidløg, på med noget kogt frisk pasta, put en hel pose spinat i, til det bliver helt opløst eller helt blød, og så fløde i og vente, og så er det faktisk klar. Tunfrikadellerne, der putter man 3 doser tun i, og noget creme fraise, citron, andre krydderier, æg, og så er det bare på en pande, og så er de færdige.